Sevilla maraton er det næste, jeg skal løbe. Sådan næste maraton, jeg skal løbe, og nu er det fjerde maraton for mig. Så altså, den er jo stadig ung, den her maratonkarriere. Så Sevilla er flad, meget flad. Flad end Düsseldorf, selvom det næsten ikke kan lade sig gøre. Har få sving. Düsseldorf havde trods alt en del sving. Düsseldorf var jo at løbe den bedste maraton. Og ja, Sevilla blev udvalgt, da jeg løb Doha i oktober måned. Og mange gode maratonløber, de ligger i april. Og vi vurderede faktisk også at se, om vi skulle løbe et gold label løb, eller en major, som i Boston. For at se, om top 10 kunne også være en mulighed. Men det var så alligevel måske lidt risky, for det aner man ikke. Altså, så vi endte med at sige, okay, målet for os måtte blive at løbe de 2:11,5. Men hvis der sker noget i marts eller april, op til for eksempel at løbe et løb slut på april, som jeg gjorde i år, så er man bare meget skrøbelig, fordi der er heller ikke så mange løb i maj, og vejret i maj kan godt begynde at blive varmt i Europa. Det har vi i hvert fald set tidligere. Så vi er faldet på valget i Sevilla 23. februar. Og i den periode ligger der ikke så meget ellers. Det kunne være et Lake Biwa eller Tokyo i Japan, men så skal man derud, og hvordan... Altså, det er jo også sådan lidt mere shady, end hvis man holder sig til Spanien, hvor jeg lige løb Barcelona sidste år. Så jeg prøvede flyturen derned og forholdene og maden og hvad det cirka kunne blive til. Så Kim, min træner, og jeg har snakket om, at han var måske ikke så meget for, at vi allerede planlagde nummer 2 maraton efter Sevilla. Men på den anden side, hvis man ikke gør det nu, så kommer du ikke ind, for det er sådan 4-5 måneder før, man skal begynde at arbejde med de her større maratons. Så psykisk er det jo, at hvis man ved, at okay, jeg har også løbet igen om 9 uger eller 4 uger, så løber man måske lidt med håndbremsen trukket eller hvad. Men der må vi bare stole på, at jeg allerede har forberedt mig op i hovedet. Jeg ved jo, at det er 2:11,5 eller ingenting. Man kan også være dårlig hver anden gang. Så jeg kommer til at lægge ud i 2:11-tempo. 2:11,00-tempo, cirka. Og så holder jeg den, så længe jeg kan. Forhåbentlig hele vejen. Men og der kan det jo godt være, at du ender med at løbe. Hvis jeg tager 4 uger til det næste, så i planlægger. Så selvom du ved, at du kommer der relativt hurtigt også, så vil du nok kunne løbe Sevilla og vide, okay, det vil have en indflydelse på det løb, jeg så kommer til at løbe bag formentlig. Ja, der har vi... Sevilla real psykisk også den sidste chance. For mig er det. Ja, det har jeg bare bildet mig selv ind nu, at det er der, det skal ske. Fordi så får de optimale forberedelser til OL. Ja. Så det er der, jeg skal løbe kravet den dag. Altså, man skal ikke... Det skal ske den dag, og da jeg klarede U20 EM kravet på 5.000, det var også i første forsøg, fordi jeg sagde også, det var det samme, jeg sagde til mig selv, du har ikke flere forsøg i den her sæson. Og det selvom jeg havde det, så... Men altså nej, det er Sevilla, det kommer til at ske. Jeg er også fascinerende over at høre din historie på de her få minutter, at du som 12-årig, det er sgu vildt, og det er nogle unge mennesker sådan også. At det er stadig vildt. Altså det er ikke noget, du, selvom du har gjort nok så meget, sådan, så ja. Er det stadig en bedrift at bare komme der til, hvor man kommer dertil, ikke? Ja, og... Ellers vil det ikke være så vildt. Mega stort, altså hvad det, truppen hørte, var det 110 eller 115, der var med sidste gang fra Danmark. Og vi bor 5 millioner, altså det er et nåløje uden lige, og det er maraton i særklasse blevet nu, at de har skærpet. Altså de sidste 5 gange havde jeg været med. Og det kan man godt sidde og græde snot om derhjemme, og det er jo bare... Det er jo bare sådan, det er. Altså der er ikke noget at gøre ved det. Men det kan også være, det er det, der får... Hvis jeg vidste, okay, men du skal løbe 2:15. Så har jeg gået efter 2:14, så var det måske, har jeg løbet 2:14, så er det lykkedes fint. Nu ved jeg bare, at jeg skal ned og løbe 2:11. Jeg bliver nødt til at gøre et eller andet ekstraordinært i træning. Og vi har også skruet mere på, altså... Vi går lige nu, og det er med risiko for at blive skadet. Eller altså, selvfølgelig prøver vi at holde igen, hvis der kommer noget. Men vi kan ikke spille kort, altså vi kan ikke spille safe. Hvis vi spiller safe, løber jeg 2:12,5. Eller det er ikke nok. Det er ikke det, vi vil. Så det skal lykkes, og derfor bliver man nødt til at sige okay. Og det er vi begge to fuldstændig enige om, at altså, vi må gøre et honest forsøg altså, ja. på de 2:11. Og løber lige op med Abdi til Copenhagen Half, 16 sekunder tror jeg, 20 sekunder. På en dårlig dag, hvor jeg var tung. Abdi havde heller ikke verdens bedste dag, tænker jeg. Så jeg slår ham til Royal Run, så altså, det er jo muligt.